Inden længe skal vi stå sammen om at backe op om vores landshold, når det skal kæmpes for guldet her i parken. Efter en tid med social afstand er det lige det, mange af os har brug for. At mødes med hinanden og være sammen om at være spændte, heppe på og hylde vores landshold. Vi har alle sammen brug for at være en del af et fællesskab. Og en ting, der virkelig kan samle os, er når vi står sammen om at heppe i røde, hvide farver. Derfor inviterer vi alle med til fantastiske fodboldfester. Jeg håber, at festerne vil være med til at sætte skub i de fællesskaber, som har så stor betydning for os alle, og som vi gerne vil være en del af. Jeg glæder mig i hvert fald til at være med.